Hej, drenge og piger. Hvad går tilbage til The Last of Us? Som I kan se, så er jeg allerede sprunget ud i det. En af mine favoritsteder, det her. They saw us. Nope. Whoa. We're a little closer. Thank. Just keep at it. Come on. Mur, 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 sten, mur, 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 sten, den er god. Whoop. That girl is so skinny. Yeah. I thought you had plenty of food in your time. Well, we did. Some just chose not to eat it. Why the hell not? For looks. That's stupid. Ooh. Nice. Ah. Let's see. Definitely, yeah. And... sådan der. Åh, oh, wow. Jeg tror ikke engang, at jeg kan tage fat i en faktisk. Nej. Har du fundet noget, Ali? Because I can't. Har vi det sjovt, Ellie? Hmm? Stop. Okay. Hmm? Var der noget? Nej. Okay. Hvis de ser, om jeg kan overhovedet komme herop. Nej. Okay, jeg har aldrig nogensinde været herinde. Det er der garanteret, de her. Ah, en flaske. Sådan der. Så... en hel masse pile. Damn. Så flaske og pile. Whoa. Whoa. Jackpot. Oh, we are so close now. 10 more. Wow. Jeg tror ikke rigtigt, jeg kan lave mere. Jeg kan lige gøre sådan her. There we go. Der var ikke noget der. Lad os se, hvad det her er for noget. Okay. Yep. Jeg anser ikke, der var noget her. Fed billede. Nå, det er jo i hvert fald værd at få det tjekket. If you get me up there, I can move that plank. Mhm. Wait here. Let's see where this goes. Ja. Lad os lige se, om der er noget under her. Whoop. Det er der. I see it. There we go. Lad os lige få gjort det her med det samme.
Shit. Damn. I don't know. Get on. We're coming to the hotel. Okay. There we go. Godt. Lad os lige dobbelt tjekke hernede. Om der egentlig er mere her. Der er ikke noget ved bilen, der er der. Mhm. Nej. Okay, super. Jeg vil så bare være sikker. Wow, Joe, what the heck? Okay. Ja, ah, okay. Nice. Det er baseballbat jeg ser. Oh, nej. This place stinks. Yeah, word's all rotten. Did you go to coffee shops a lot? I did. All time. And what would you get? Just coffee. Just coffee. Dirty old beans. Ja, inden jeg tager det op. Du forstyrrer mig lige. Nå, jeg skal i hvert fald lige tjekke, hvad der er ovenpå først. Ja, lad os tjekke her først. Endnu en flaske. Og jeg kan hoppe derud og så ned faktisk. Yeah. Wow, a whole knife. No way. Ah, okay. God damn it. Nå, skidt byt. God damn it. Wow. Wow. Hans hår bliver grå. What the heck? Hvad er det for en fejl? What the heck? Altså, jeg ved godt, Joe, han er ved at være en ældre herre, men... Come on. Lad os lige tjekke, om der er mere heroppe egentlig. Det var der så ikke, nej. Skidt pyt. Do you think those hunters are gone? We're about to find out. Whoop. Ja, okay. Det var det. It's clear, Ellie. Come on down. Yeah. Five. Whoa. No. No, this is too rich for my blood. Hmm. Jeg er ikke kommet til skade eller noget af jer. Jo. Det er jeg faktisk. There we go. No, it's too high. Let's see what we can find. There we go. Ja, det skulle jeg have tænkt på en lille smule før. Så kunne jeg have snuppet det sidste derop. Nu kan jeg desværre ikke komme tilbage. Ja. Skal du bytte med det?
Det er ikke verdens undergang. There you go. Voilà. More. I need more. Var det det? Come on, Joe. Move it. Og nogle gange så responser han ikke, når jeg trykker på knapperne. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med ham. There we go. Boop. Nå. Heldigvis så ved jeg, hvor koden er til pengeskabet derovre. Come on. Joe. Nå, skal Ellie først, eller hvad? Værsgo. Kan du godt nu? Seriøst. Der er jo masser af plads til, at du kunne komme videre op. There we go. Du skal gerne være her. Og så var det der. There we go. Whee! Oh yeah, jackpot. Nice. Awesome. Nice, I like that. Så bliver de lige pludselig en del bedre. I like it. Ja. Jeg vil hellere have den her frem. Stoler nu plan B. Okay. Ja. Doesn't matter how much you push the envelope, it'll still be stationary. What is that? Joke book. No pun intended. Volume 2 by Will Livingston. Let's keep going. I tried to catch some fog earlier. I missed. Do you know what's not right? Left? Yeah! That's awesome! What does a pirate say while eating sushi? I don't know what. Ahoy! Pass me some soy! I don't get it. People are making apocalypse jokes like there's no tomorrow. Too soon. Okay, I'm all joked out. Now what? Get up! Vi skal den der vej. Der var vist ikke noget. Nej. Hey, I'm not complaining. I bet you're not. We done here?
Got on the floor to check, man. Check for what? I ain't seen a clicker in weeks. That's because we're thorough. We're gonna keep being thorough. Let's wrap this up, right? Alright, whatever. Lad os skynde os at få fat på ham, hvad der er herovre. Ah, okay. There we go. Perfekt. Den kan vi tage bagefter. Nej, ved du hvad? Lad mig lige få dem her ordnet først, og så kan vi få tjekket stedet her ordentligt. Okay, det er heldigvis ovenpå. Jeg er klar med mursten, hvis han drejer sig rundt. Bam! Jernbat. Det er endnu bedre. Lad os lige tjekke herovre. Der er masser af flasker her. Jeg tror, det kommer til at flaske sig. De er ovenpå. Jeg mener, hvis vi hopper igennem derovre, så kan jeg komme ovenpå faktisk. Men lad mig lige snuppe dem, der er her først. Please, please, don't, yeah! There we go. Det var alle dem, der var hernede. I hvert fald lige i det her område. Ja, der er snacks. Okay. Lad os tjekke det her rum først. Nej, der er i hvert fald en enkelt mursten her. Det var da jeg hoppede igennem. Gammel flaskeskærm. Plasmaskærm. Ah, goddammit, der er ingen jackpot. Dem kan jeg ikke gøre noget ved. Nej, det kan jeg ikke. Ups. Der vil gå. Skal bare huske, at den er der. Det kan jeg desværre ikke tage. Heller ikke det. Skal vi huske, der ligger noget der? Lad os lige tjekke herude. Lækkert. Endelig noget, jeg kan samle op. Ja, sådan her mener jeg så også, at jeg kan komme op, ja. Men vi har lige nogle andre steder, vi lige skal have tjekket først. Lad os tjekke her først. Mia, too
fucking close. What are you talking about? Der er jo ikke flere her. I hvert fald ikke hernede. Er der? Nope. Ah. Det har vi snuppet. Mursten. Sådan. Mener der kommer nogle trapper herover. Vi kan komme ovenpå. Yep. Super. Men jeg tager altså ikke den der vej. Så jeg stopper den her i stedet for. There we go. Yes. Godt nok mange flasker her. God damn it. Nej, der var ikke nogen i nærheden. Yeah. Whoop. Hvad er der, Ellie? Yeah. Guess they took the easy way out, huh? For many, it was better than letting a clicker or a hunter do it for him. Trust me, it ain't easy. Ain't it easy anymore? Yeah. Endelig. 100. Næste gang, yes. Nice. Det er jo det hele værd. Kan du se? I stedet for at der står 2 nu, så står der 3. Så 3 gange kan jeg bruge den, inden at den går i stykker. Det bliver så meget bedre at komme til at knække eller smadre klikker nu. Kan jeg snuppe dem lydløs. Så det er jo definitivt i hvert fald det hele værd. Det var vist det. Dobbelt tjekke. Okay. Lige holde øje med ham. Woo! Nice, I like it. Wow, han er langt væk. Holy shit. Nej, hvor du er? Alle, gå nu væk. No!
Thanks, man. Åh, oh, man, jeg kunne ikke gjort det uden dig, Ali. Du reddede min røv der. Puh. Thanks. Åh, oh, der har han. Ja, skal vi ikke prøve at bruge den her mursten på ham? Hmm? Jackpot! Han må være herude. Ja, lad os da lige ja, vi skal definitivt være flovne på, men jeg er slet ikke færdig her, Ali. Lad os lige... Whoop! Perfect. Just what I need. Sådan ordner man altså. Wow! Ja, det gik sgu fint. Nice. You're gonna burn. Ja, sikkert. Undskyld, hvad sagde du? Nice, må du komme til fri? Flere? Nope. Baseball bat. Nice. I like baseball bat. Godt. Lad os tjekke den her vej først. Se om der er noget, vi kan samle op her. Need that. Jeg kom en lille smule til skade, men det var ikke super meget. Jeg tror faktisk, det var det.
De andre døre er låst, den er åben. Åben. Der var ikke mere her, end var der. Nej. Come on. Hop, det har jeg tjekket derinde. Nice. Lad os se, om der var noget herude. Wow. Guys? Wow. Okay. Dør. Ingen dør. Dør. Ingen dør. Dør. I forstår det. Ej, hvor er det bare dårligt. Wow. Yeah, nice. Ja, der har vi et. Kan ikke tages mere. Whoop, hapsen. Og der var en flaske. Endnu en flaske. Endnu en flaske. Og det var der, vi kom ud fra. Derinde har jeg definitivt i hvert fald også tjekket. Ja. De der steder har jeg også tjekket. Det her sted havde jeg også tjekket. Der var ikke rigtig noget. Ja, det er vist bare nedad. Det skal jeg ikke. Er ikke mere herovre, er der? Nej. Super. Så er vi faktisk færdige her. Den vej kan vi ikke komme. Nej, jeg beholder det her jernrør. Okay, så skal vi finde the stairs. Det var vist herovre. What was that? Ah, det har vi ikke brug for. En enkelt sko. Hey, it looks like there's a ladder inside this elevator. That's true. Vi skal tjekke, om Joe han egentlig er stærk nok til at kunne gøre det. Men det bliver næste gang, guys. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Smid et like, hvis I kan lide den. Det vil derfor i hvert fald gøre mig glad. Det er helt sikkert. Pas godt på hinanden derude til næste gang. Hygge, snis og alt det der. Hej med jer. Og det gælder også jer tøser.